fra Kina, om Sri Lanka, for rene fødder gør dig mere glad. Har du problemer, hvorfor flæbe? Det klarer sig nemt med vand og sæbe. Gå glad i bad, syng jubidu, god på falske damer bare. Gå glad i bad, syng jubidu, så får du rent samvittighed. Skrub i bad, skrub dig glad og skrub dig jubidu. Det er min sjoveste hat. Den er fandme sjov. Jeg har også en dyr hat. Den er fandme stor. Den er fandme været dyr. Jeg gav 1.000 kroner for den. Den var fandme dyr. Min største hat. Den har fandme været, den var dyr, den gik over budgettet, den er lidt svær at have på. Så det er, når jeg er i byen, så plejer jeg lige at have 2 stropper på rundt om halsen, så kan den sidde der. Det var alt for nu-tv i dag.